og velkommen til Dead Silence. Aner ikke, hvad det er. Det er noget i Rubler, og det kom Mads, åbenbart. Woohoo! Undskyld, jeg skal nok lige være. Jeg kan mærke, dem der lyder, at de irriterer folk. Jeg aner ikke, hvad det er for noget, det her. Altså oversat, så er det jo dødstille. Multiplayer. Solo. Multiplayer. Solo. Multiplayer. Skal vi hoppe i en båd, eller hvad? Vi er jo to, så skal vi ikke bare skynde os at hoppe i den her båd. Sådan, så sejler vi. Han vil gerne med. Skred, det er vores. Vent 5 sekunder for at spillet skal begynde. Okay, så venter vi. Det er også 2000 spillere sammen, åbenbart. Wow. Mysterie Studio. Oh shit. Oh, kom, oh my god. Kan det ikke gå hurtigere? Ej, de skal være sådan en. Oh, skal man åbenbart. Jeg skruer lige op for lyden. Ja. Du. Undskyld. Hvem skriver nu? Det er garanteret Morten, der skriver og siger, hey, jeg er klar! Skal vi ikke spille GTA? Jeg kan ikke. Jeg vil faktisk gerne spille GTA. Altså, det er jo virkelig langt, siden jeg har spillet GTA. Jamen, det er det. Men du har også haft problemer med det. Ja, men altså, jeg har bare sådan generelt problemer. Kasper, vi er fanget i en... Hvad kalder man det her sted? En kloak? Jamen, jeg skal lige svare på Morten, så vi går i gang. Hvad skriver play. Han? Vi trykker bare på play, så venter du der, hvor du er. Ja. Jeg ved ikke, hvor jeg er henne. Der er sort skab. Jeg er lige her. Oh shit! Undskyld, der er lige sådan et æg i hovedet på dig. Jeg troede, det var en monster. Det er bare mit ansigt, det er fint ja, nok. Ja, du har sådan en æggehoved, du lige er en ja, monster. Ja, det er sådan en kæmpe stor... Jamen, skal vi prøve at... Vil du gå videre? Skal vi gå op? Tror, kan vi sikkert ikke. Nej, det kan vi. Vi skal den her. Kan man ikke... Er der ikke noget dyks eller andet? Kan vi ikke løbe? Der er helt selv. Hov, Jo, der... If you find this mission, you are probably looking for Mary Sean, but good luck through fraud. I feel like it's just hoax. Okay, nej, hoax. Jeg ved ikke engang, hvem det er. Jeg ved ikke engang, hvad jeg laver hernede. Nu kan jeg ikke få den skilt væk. Jeg ved heller ikke, hvad det er. Du skal bare gå videre. Så forsvinder det. Okay, fint. Så han skriver, han tror bare, det er en spøg, eller en hoax, altså sådan, det er bare falsk. Så. Jeg tør ikke gå videre, Kasper. Du går forrest, Kasper. Jeg synes, hvordan, det er creepy. Hvordan tændte du lysen? Det var ikke mig. Det var ikke mig. Det var ikke mig. Jeg ved ikke, hvad der var. Kasper, jeg tror, vi skal have en. Kasper, hvad er det derovre? Keep out. Åh, nej. Keep out. Jeg tør ikke gå derind. Burde vi gå... Det er fucking creepy. Hvad sker der, fordi jeg lavede så creepy? Okay, står noget. The door is locked. Jeg må lige skrue op for spil. Ja. Altså mit spil, det er ret højt op. Måske kan vi gå igennem her. Jeg skal lige skulle ned for dig, hvis jeg kan. Jeg har ellers rigtig meget ned på 100. Prøv at sige noget. Kasper... Hallo? Kan man høre mig? Kasper, den er altså låst. Jeg har ølt. Prøv at se, jeg har gået igennem... Hvorfor er det, den bliver ved med at... Den er låst, hvad er det? Den er altså låst! Okay, shit. Oh shit. Okay. Nej, der kommer så meget tog. Det er ikke en vej, Kasper. Nej, jeg er fucking bange allerede. Lad være, jeg hader gyserspil. Der er en dør her. Kommer der 8 tog? Det er kedeligt, hvis der ikke kommer tog, så har vi jo bare været bange for ingen. Så lige pt. Okay, der er satan... Der er noget statist. Ja. Er det tog? Jeg tør ikke gå herud. It's going to rain soon. Nå, okay. Det var da dig. Det er jo lidt ligegyldigt. Vi er indenfor. Ja, god viden. Doors locked. Nej. Og der er fluer, fordi der er døde mennesker. Skal vi så bare gå ud, eller hvad? Hvad var det, som der fik dig til at tro, at han var død? Var det på grund af knoglen, eller var det bloden, eller var det... Er der en person, som altså, har brugt bloden til at... Det var mest kalenderlysende. Kalenderlys. Når jeg kom grønt halvt ned, nu bliver der aldrig jul. Ja, præcis, og det er jo allerede efter jul, mand. Hvad sker der? Nej. Kasper, hvorfor gør vi det her?
gyseplopper. Hvis I gerne vil se, hvad der sker, nu så husk at like. Igen. Hvorfor? Vi kan ikke komme videre. Okay. Jamen, skal vi så bare gå tilbage igen, eller hvad? Hvorfor skulle vi gå tilbage igen? Det giver da ikke noget logik. Har vi husket det hele hen? Ja, var der noget, vi skulle tage med? Noget, vi skulle læse? Stod der noget på kasserne? Hvilket nummer? Husk på det her nummer, Kasper. Nej, det, jeg ved det ikke. Og den er stadig låst. Ja. Nå. Altså. Lad os bare gå den anden vej, så. Altså, han lige sagt det, det kommer snart til at regne. Ja. Okay. Oh, no. Mor, far, er hjemme? Jeg skulle lige glemme, at det er mor, far hjemme. Shit, jeg blev bange. Fuck, jeg blev bange, Kasper. Okay, lad os prøve. Oh, shit. Hvor er jeg? Jeg skal læse den her papir. Oh, Kasper, her står det. My name is Eric. I've lost track of the days I have been here. My mind tends to wander far and deep as the ocean, as I sink in water deeper and deeper until it gets nothing but darkness. Don't look back. No, look. No. Shit, man, det er noget deep stuff det her. Jeg tror bare, vi skal spille Roblox. Jeg synes helt seriøst, det der, det var creepy. Vi tænkte så lidt, okay, skal vi gå tilbage? Hvad sker der for? Og så kommer der bare to op, altså. Okay. Så, okay. Celle 4. Den døren vil ikke åbne. Ej, Kasper, der kommer så meget en eller anden løbende ud, ligesom den der skoleting. Nu begynder det at blinke igen. Fuck. Det er aldrig et godt tegn. Skynd dig. Shit. Help me. Burde vi gå ind i dør 1? Nej, okay. Kontrolrum. Okay, der er noget, der blokker fra den anden side. Blokker fra den anden side. Okay, Kasper, okay. Du går forrest. Oh. Shit. Der var en. Jeg kigger på sig. Ikke stående, jeg kigger. Der står sgu da en der. Er det multiplayer med flere, det her? Ja, multiplayer. Vaskerum. Det er Sara, som der spiller sig med os. Ja. Sara, du må ikke prank. Don't prank. Kom frem nu, Sara. Sara, kom frem. De store, stærke mænd, kom nu. Vi kan godt det. Det er sådan her. Hvis det var, man kunne lave sådan her video, ikke også, på YouTube, det kunne være vildt. Oh my god, det er løgn, det her. Så kan vi åbne. What? Hvad? Oh. Kun, nå okay, så det er kun den første celle, man kan åbne. Oh my god, det var den dør, som der stod, yeah, var... Ja, den der med help me, I'm gonna die, eller hvad var der stod? Nej, det er den her dør, der indeholder døden. Ja, okay. Endnu bedre. Hvordan kan du allerede vej? Har du været her før? Nej, jeg kan bare huske. Det er bare fordi, jeg spiller mange ting. Pas på, Kasper. Åh, okay. Det er farligt. Eller det ser klamt ud. Altså, han har været der er blinkende blod, Kasper. Blinkende blod. Prøv at se på gulvet. Det blinker. Okay, det gør det, når jeg står her. Glitch. Party. Så når virkeligheden begynder at glitch. Åh, oh, nej. Hold op med det. Jeg så ind i dit hoved. Det var meget creepy. Okay, der er snukke stamt, jeg kan ikke gøre det godt her. Ja, shit, prøv at tænke, hvor meget tid det er. Oh shit. Fuck, jeg har ikke lyst til, jeg går ind på toilettet. Jeg skal skide. Der er nogen sådan, der prøver at komme ind. Shit, lad os gå op. Skynd dig, Kasper. Skynd dig. Hvorfor er det genialt, det her? Det er virkelig godt lavet. Folk har brugt alt for lang tid på den map, tror jeg. Det har de. Det er absolut den bedste, jeg har oplevet i et nu på Roblox. Ja, det er rigtigt nok. Det er virkelig et fedt gysermap. Især fordi vi havde ikke lagt mærke til, at der var det her oppe i loftet her. Ja, nå ja. Og så går vi lige pludselig derop. Og lige pludselig falder vi ned og brækker begge ben, og så er julen ude. Nej, du falder ned. Jeg lander på dig. God plan. Så skal jeg ikke udsættes for... Shit, hvad? Nej. Hold nu op med blik, det er åndsspil. Undskyld, det er mig, der har lommelygten. Jeg er bare lidt dårlig til det der med lys. Jeg har aldrig været en lysmand. Åh oh, nej, Kasper. Jeg er nødt til at skrue op for spillet. Ja, skynd dig, skrue op. Så jeg vil, at jeg kan få en chokke.
Ej, bare det her med, at vi går i sådan meget, meget lille rum. Nej, det er forkert. Nej, det var det. Oh. I'm behind you. Nej, du er ikke. Kasper, burde vi åbne kontrolrummet? Der er låst. Åh, oh, gudskelov. Puh, jeg er ikke for bange. Hvorfor også bruge tid på at skrive, jeg er bag dig, altså? Hvad så? Så ikke bliver klemt i døren, det ville være en tragisk måde at dø i en fysisk spil. Jeg blev klemt. Monster. Kommer monster, ja. Jeg dræb. Åh, oh, okay, oh. Det er lige meget. Døren kød. Åh oh shit, han er bag os. Han er bag os. Er han? Åh oh, ja, åh, oh, okay, okay. Løb Kasper. Løb Kasper. Nej, oh, nej, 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 nej. Han var lige der. Der kom et eller andet dukket løbende mod os. God damn it. God fucking damn it. Jeg kigger væk fra dig. Okay, der er oh, god damn it. Nej, okay. Okay. Okay, du kan forstå. Der er selv åbne døre her. Det. Det er meget moderne. Skal vi? Oh, shit. Jeg ved ikke om... Oh nej, skal vi gå derhen til vinduet, og så lige så banker der en eller anden på, eller sådan noget. Siger goddag. Shit, ja, ja, yep, yep. What the fuck was what that? What the fuck? Okay. Er det først nu, man siger det? Am I starting to see things? Oh nej. Oh shit. I need to find a way to open this door. Ja. Yeah. Jeg vil også finde en måde at åbne den her dør på. Hvad med bare at løbe ud af vinduet? Altså, find den største kasse. Ja, der er kasser over det hele, mand. Ja, lad os da bare hoppe ud af vinduet. Okay, Kasper, hvad med storage room? Nå. Men jeg tror, okay. det var låst. Ja, ja, ja. Shit. Hvor er der en knap? Okay. Åh, oh, og nu sidder der lige pludselig en i stolen. Skal vi hvad? Skal jeg lige stille mig ovenpå ham? Prøv, tryk. Det er så død. Ja. Spækker du luft? Eller hvad? Skal jeg tage noget? Creepy. Klamt. Nej, jeg kan ikke... What? Nu kan jeg ikke komme igennem det lige pludselig. Har vi glemt det at aktivere en eller anden måske? Er det mere... Åh, oh, hvad? Skal vi trykke igen måske? Jeg har ikke. Hallo? Åh oh, nej, er vi blevet stuck? I det bedste... Åh! Oh. Det hjælper du lige... Du skubber mig lige igennem. Sådan der. Sådan der. Tekniske problemer. Åh! Oh. Og oh, han er her. Åh oh, nej. Okay, det er den der dukker, der vi bedte for os før. Åh, oh, det er oh, dukker. De er der dukker. Det er dukken fra før. Det var en drop, det her. Altså, en masse dukker, som man skal gå igennem og kigge ned på os, og lige pludselig så blinker de og slår os i baghovedet. Shit, man. Jeg skider, oh, Kasper. Jeg kan ikke. Åh, blink! Åh, oh, jeg kan se dig. Kasper, jeg kan se dig. Hvad? Jeg kan høre nogle træk med. Åh oh, nej, jeg har ikke lyst til det der mere. Vælte stolen væltede. Væltede stolen. Det står alle sammen og kigger på os. Jamen det er virkelig creepy, altså. Det er faktisk virkelig fedt lavet, det her. Åh, oh, der er en knap her. Der er en knap her. Okay, jeg tror. Oh my god. Burde vi... Åh oh, gud, det knirker. Åh oh, nej, der kommer som en eller anden løbende. Eller så åbner okay, døren, og der altså kommer en eller anden ud. Okay. Det er ikke en kælderdør. What? Åh okay. Oh, nej, Kasper. Det er ikke sjovt, det her. Hallo? Bare kom frem nu. Kom frem, Tara. Ja. Vi har fundet dig. Gemmelej, hvem er den rigtige dukke? Ja, hvem er den rigtige? Er det den dukke, som holder en kniv og... Ja. Okay. Playtime. Åh nej, Kasper. Jeg tør næsten ikke slikke mig rundt om munden, men hvis jeg kommer til kaffe tomorrow. Det er det samme som med at drikke sodavand, når man er inde og ser film. Sådan en gyserfilm, så er man også bare sådan lidt, åh oh, nej. Så ved man ikke, om man skal til at kaste det væk eller sådan noget. Okay. Oh. Det var næsten her, vi startede. Så er der vand, så kan vi lege lidt. Det er hyggeligt. Yay, vand. Lege med pind, Kasper. Lad os spille pind. Og pind. Perfekt pind. Okay,
Sten, saks, pind. Du løber på den. Sten, saks, pind, Kasper. Okay. Okay, du vælger pind. Oh shit, han står her. Oh. Nej, okay, det er ikke ham. Nu kan man så slet ikke stole på det. Oh my god. Det er... Yes. Denne person har virkelig en mærkelig tankegang. Altså en creepy tankegang. Åh, jeg elsker det. Jeg elsker det her. Oh my god. Jeg får sådan en kulde gys. Jeg har spillet rigtig, rigtig mange gys at spille med sådan noget her. Ja. Det plejer at være det, som jeg hader allermest. Gyserspillene, eller bare... Fordi man aldrig ved, hvornår det kommer til sådan en chumpe. Præcis, jeg hader chumpe. Det er dem, der har kontrollen over... Ja, hvornår man skal blive forskrækket. Åh, nej, jeg har ikke lyst... Og det er bare, når man mindst for... Ligesom der før, det var, vi gik ned... Oh shit! Oh, hvad? Shit. What? Hvordan gjorde han? Hvordan? Så du noget? Nej, jeg vil røg bare igennem! Åh, jeg tror, vi tæppede. Ja. Yeah. Vi er nede for enden. Åh, nej, der kommer lys, Kasper. Vi skal sikkert... What? Vi har klaret spil. Vi er klar at spille. Vi har fundet lyset. Vi har fundet lyset. Hvad hed den? In peaceful place eller sådan noget. That looks like my way out. Og så lige så lukker den. Ja, der er bare den der vandlyd der. Oh shit, nu kommer den eller anden. Oh nej. Oh, ja, okay. Kan vi snakke om det? Kan vi snakke om det? Ja, nu kommer den op i ansigtet på os. Skal vi ved? Og så boom. Hvad? Hahahaha! Thanks for playing Dead Silence. Okay, jeg vil virkelig sige, jeg er nødt til der. Altså, jeg nåede det virkelig, virkelig bare. Lige undtale lige slutningen, den tager lige... Ja, okay, det var lidt slutning. Den var... Altså... den havde man lidt set før. Det var fedt lavet, mand. Okay, jeg ved ikke om vi skal spille mere map, eller om du vil... Jeg stopper nu, jeg tror det var det. Jeg ved ikke om der er mere i det, eller om vi faktisk skal komme til at tage en forkert rækkefølge. Det kan du godt være, at vi tager en forkert rækkefølge, og der faktisk er mere. Det kan være der, ja, det kan faktisk godt være, der er tre. Oh my god, det har vi faktisk ikke tænkt over. Vi har hoppet bare ind på. Skal vi leave, eller stopper det her med end? Jeg tror, vi skal lige. Så jeg stopper op til en tutorial. Tak fordi som er det så en tredje episode. Måske, jeg ved det ikke. Så vi prøver lige at se, om der er andre i det her. Så vi ses lige om lidt, måske. Tusind tak fordi I så med. Farvel.